Samfundet vi har i dag er ikke lige for kvinder og mænd på arbejdsmarkedet. Mænd får oftest mere i løn end kvinder og har lettere ved at få de mere betydningsfulde stillinger på arbejdsmarkedet. I denne video vil vi stille to samfund op mod hinanden. Arbejdsmarkedet som det er i dag versus et arbejdsmarked, hvor der slet ingen forskel er på kvinder og mænd. Hvis du ser en typisk virksomhed i dag, er det ofte mænd, der bestrider de høje og betydningsfulde stillinger. Det kan blandt andet handle om, at kvinder ofte kommer til at føle sig usikre på, om de kan klare de betydningsfulde poster. Som kvinde kan man også risikere at blive gravid og dermed komme på barsel. Det formindsker chancerne for at få de betydningsfulde stillinger, fordi det indebærer, at hun skal på 50 ugers barsel og have fri på børnenes første sygedag. Hvis vi ser på et helt ligestillet samfund, kunne folk ende med at arbejde med noget, som de ikke var kvalificeret til. I samfundet ville det ikke altid være de bedst kvalificerede, der fik stillingerne, fordi der skulle være lige mange kvinder og mænd. Det positive ved dette samfund er, at alle kvinder og mænd får det samme løn. Uanset hvad vi mener, så kan man se, at de kvinder, der går efter de høje stillinger, når de høje stillinger på trods af deres køn. Med et helt ligestillet samfund kan man sikre, at kvinder fik lige så mange topposter som mændene. Men er det nu det samfund, som vi ønsker?